Ja, her er lige en lille råd om, hvordan du kan finde rundt herinde på vores nye mini-Facebook for kampagnegruppen. Som du kan se heroppe i tagget, eller heroppe, der har du mulighed for at lave nogle søgninger. Og man kan søge på bare at skrive et navn, så dukker det op. Brug hashtag, altså lige lave det her havelåg foran, og så et hashtag, så finder du alt, hvor der er et hashtag, der bare indeholder den streng, du skriver. Eller et snablag, og så et navn på en side. Eller et udråbstegn, og så et navn på en gruppe. Og det vil jeg lige prøve at vise. For eksempel, hvis jeg vil finde Judith, så kan jeg gøre sådan der. Så kommer Judith frem, og så kan jeg egentlig bare gå hen og finde hende. Eller du vil se alle dem, der er med A, men så gør vi jo på den her måde. Så kommer alle dem frem, der indeholder noget med A. Og hashtagget. Jamen der ved jeg, der har jeg skrevet et eller andet med doser. Den står hernede under. Så der håber jeg da, at vi kan finde et eller andet frem nu. Jeg har lavet hashtag ude på min egen, og så hashtag ligesom på Facebook, og så kan jeg så skrive doser. Se, der kommer en vejledning i dosisberegning, den er der. Og der kommer man sørme ind på den, hvor jeg har skrevet det her hashtag, det hedder vejledning beregn doser. Og det er ligegyldigt, om du skriver vejledning, eller beregn, eller doser, eller noget som helst. Jeg har bare skrevet DO, så kommer den frem og giver det den som mulighed, som I kan se her. Derudover, så kan man så bruge det, der hedder sider. Dem har jeg ikke oprettet nogen af endnu, men det vil så være sådan en snabel af, der kommer frem. Eller gruppe. Sådan her. Og så kan jeg så bare skrive, jeg vil gerne finde frem til kampagnegruppen herinde, lige præcis vores gruppe. Så skriver jeg bare K. Jamen allerede nu, der dukker kampagnegruppen jo op. Og ja, vi har 4 medlemmer, der har sneget sig ind, inden vi egentlig har sendt det ud. Men det er egentlig bare lige for umiddelbart, når I kommer ind, så kan I søge nogle ting der. Og jeg vil foreslå selvfølgelig, at I melder jer ind i kampagnegruppen, sådan vi har steder, kan skrive omkring det her vejledning og det her i fremtiden. Det var det. God bedring.